Goddag, brors. Hvad så, du ser godt ud. Du løber godt ud, Anna. Det er i dag, mand! Det er i dag, det er i dag. Vi er klar. Vi er klar. Jeg lover dig for, at jeg har det vildt i kroppen. I dag er det en grand night. Og jeg skal spille min allerførste koncert nogensinde. Og der kommer sådan der 600-700 mennesker. Okay. Det er sådan noget her, vi er ude i dag. Det er sådan noget her, vi er ude i dag. Hvad er sådan noget her? Okay. Okay. Yes, sir. Okay. Calorius. What up, baby? Nå, jeg kommer forbi at slå. Nå, så det skal så bare kom. Nej, det er fint, det er fint. Det er okay, det er okay. Bare sig, at du ikke elsker mig. Jeg snakker med min dame, det er Chloe. Hun er på vej lige nu sammen med sine veninder. Vi skal alle sammen ud til koncert i dag. Det bliver f***ing vanvittigt. Vi skal have en fest. Men inden skal vi selvfølgelig have nogle drinks. Vi skal lige blive lidt varme. Jeg skal lige ind i energien, du ved. Så det er det, der kommer til at ske. På mine ører, det er skruet på at se. Jeg kan ikke være i det. Jeg skal bare lige klemme lidt ned. Er det nervøsiteten, der trækker sig på? Jeg ved ikke, om jeg er det. Det er derfor, fordi jeg er nervøs. Det er en stor dag i dag, så det kan godt være, at det sætter sig. Det kan godt være, det rammer min krop, før det rammer alt muligt andet. Bro, du går bare i 50 grader varmt bad derude. Ja, så du ved, det gør jeg jo. Det gør jeg jo. Hvorfor din hud bobler? Bro, superstjerner, de bader i varmt bad. Skat, hvordan fanden kan du ikke koden endnu? Det var Ida. Nå, okay, så skriv koden. Hey girl. Hey girl. Hej, velkommen ind i mit ydmyge hjem. Status er nu den, at min kæreste er lige kommet sammen med hendes veninder, så vi går lige ind, vi hygger lidt, varmer op til i dag. Jeg skal spille koncert i dag, det bliver fuldstændig vanvittigt. Det er sygt. Følg med senere, fordi det bliver så crazy i dag, og I kommer til at se det hele. Put the team on my back, never fold, never crack. The wolf always roll with a pack. Now tell me how you like that. Put the team on the map, bridging and filling the gap. Never fold, never crack. Now tell me how you like that. We breaking the mold and they Vi er på vej til Grand Night nu. Jeg er spændt. Det er altså nu, vi skal afsted. Der er kæmpe koncert i dag, der kommer 1 milliard mennesker. Det bliver vanvittigt. ready for the smoke with my team like Drax. Let's see if they really how they seem on the app. I see them on the street, they don't know how to act. Let's lay a trap, playing it cool, but it's part of the strap. Watch how they react. We throwing cheese at the rats. Yeah, we know they easy to catch. Show me the stats. I've been in the game for a minute, it's different. I had to adapt. I came with Grand Night. Jeg har det godt, mand. Jeg har det godt. Jeg har det lidt vildt i kroppen, kan jeg godt mærke. Det er lidt sindssygt at være her. Jeg glæder mig til at møde folk. Der kommer rigtig mange mennesker, jeg kender i dag, og der kommer endnu flere mennesker, som jeg ikke kender, der kender mig. De kommer for at høre musik, ikke mindst min sang, og jeg skal op på scenen, mand. Så er vi landet. Åbenbart kan der rumme mig udenfor, så synes jeg er lidt mærkeligt. Men altså, okay. Så længe jeg har det varmt, må jeg gerne fryse. Så længe jeg har det varmt, må jeg gerne fryse. Gør det for det gys, gør det for det skidt. Okay, spil det. Jeg ikke spise tykker, fordi jeg åd en tune-sandwich lige før. Altså, jeg kan ikke byde folk. Bedste Paradise-deltager til dato. Okay. Ham der, han ved, hvad han snakker om. Han ved, hvad han snakker om. Og det er sådan nogle ting, jeg sætter pris på. Når man endelig møder folk, der bare, du ved, reelt, de står ved den, de er. Okay. Jeg kan slet ikke være her lige nu. Jeg er nødt til at finde ud af, hvor vi har VIP. Jeg er nødt til at finde ud af, hvor Karl er, fordi vi skal op på scenen om en halv time. Så jeg har det ret vildt lige nu. Vi er lige kommet op backstage. Jeg venter lige nu på Camilla. Så for at vi kan komme ind til de andre. Okay, der er vi. Ready! What's up, bro?
sikker, mand. Lige måde, bror. Ja. Tak, YouTube. Okay, så skal jeg op på scenen. Jeg har aldrig spillet på en så stor scene som den her. Det her, det bliver bindegalt, mand. Altså, jeg glæder mig meget. Jeg kan sige, at der er pisse mange mennesker. Det er Brøndby-hallen. Vi varmer op til Ice Kid og Gobs. Altså, det er på vej i den rette retning. Det må man i hvert fald sige. Jeg elsker at gøre det som med Lukas. Jeg har det så godt som Lukas. Altså, vi er bare blevet sindssygt venner på virkelig kort tid. Og jeg synes, det er fedt. Vi laver alt muligt sammen. Musik, Lukas, laver YouTube. Det er bare fedt. Drengene er lige gået op på scenen. Jeg skal op om 20 minutters tid. Jeg har det rigtig vildt. Men det er nu det sker. Følg med. Vi er på vej op på scenen nu. Jeg har det rigtig vildt. Jeg har det rigtig vildt. Men det er nu. Det er nu. Siger til mig, hun vil tæt på, helt okay. Sig baby, fucker med min stil. Slik sol med en pige, se mig flyve dig til Cabo. Det der øjne, jeg kan se, hun er helt varm nu. Bare stol på mig, baby, der skal fart på. Hun er varm, når hun hører mig i sin radio. Du gør mig skør, baby. Du skal en bil, en drink for mig. Tusind tak, Paul. Det var så sygt. Jeg kan ikke engang beskrive det. Jeg ryster faktisk lidt, tror jeg. Jeg ved ikke om jeg ryster dig. Jeg har det rigtig vildt. Min mund er helt tør, jeg ved ikke hvorfor. Det der var crazy. Det der var det vildeste oplevelse, jeg nogensinde har haft i mit liv. Wow, min første koncert. Jeg synes det gik rigtig godt. Det var vildere end jeg forventede. Jeg ved ikke helt hvad jeg forventede, jeg har aldrig prøvet det før, men det her var sindssygt. Jeg har det fedt. Jeg har det virkelig fedt. Altså, jeg synes, det var en kæmpe succes. Så jeg elsker det, mand. Jeg elsker fremfør. Det er det, jeg laver til. Det der var sindssygt, bro. What the f***? Jeg ved ikke, hvor mange der var. Jeg var omringet. Jeg var lidt bange for, at jeg skulle have brug for en vagt lige der, faktisk. Wow, det var vildt at være deroppe. Nej, vi skal.